Her er så en tredje måde at estimere entalpiændringer. Og det er gennem det, der hedder bindingsenergier. Og det er energier, igen, eksperimentelt målt gennemsnitsværdier for den energi, det tager at bryde kovalente bindinger. Så på engelsk hedder det bond energies, og for eksempel hvis vi går igen til Google og skriver bond energies, så får vi en hel masse tabeller. For eksempel her får vi også en beskrivelse over, hvad det er, og så en tabel her. Så for eksempel man kan se energien, det tager at bryde en CC enkeltbinding af 347 kilojoule per mol, og en dobbeltbinding af 611 kilojoule per mol. Og det vil vi så bruge her til at udregne entalpiændringen for den her reaktion. Så det, der skal ske i reaktionen, det er, at vi skal bryde en CC-dobbeltbinding, og det koster så 611. Så skal vi bryde en HH-binding, og det får vi fra tabellen, det er 436. Det koster 436 kilojoule per mol. Og så sætter vi så det, de stykker sammen igen, så vi laver en CC-enkeltbinding, og så får vi så energi tilbage, 347 kilojoule per mol, og så laver vi to CH enkeltbindinger, og de giver hver 414. Så når vi så lægger alt det sammen, energien det kræver, og brydebindinger, og den energi vi får tilbage, så hvor meget går energien ned igen, når vi laver bindinger, og hvis vi lægger det sammen, så får vi 128 kilojoule per mol. Og igen, det er en rimelig tilnærmelse til det, vi udregnede fra de eksperimentelle dannelsesenergier, og det var 136 kilojoule per mol. Så det her virker egentlig ganske fint, og det er meget let at gøre. Okay, så lad os se, om I har styr på det. Så hvad ved at bruge bindingsenergier, så skal I estimere standard entalpiændringen for den her reaktion. Og det rigtige svar er så en af dem her. Klik pause, lav udregningen, og når I er klar, så klik play. Okay, er I klar? Godt, lad os så se. Det rigtige svar, det er C. Minus 166 kilojoule per mol. Og grunden til det, det er, at i reaktanterne skal vi bryde tre dobbeltbindinger. Den her, den her og den her. Og en enkelt CC. En CC-enkeltbinding, den her. Og så i produktet danner vi en dobbeltbinding og fem CC-enkeltbindinger. Og når vi så lægger det hele sammen, så får vi 166.